Nu skal vi på en sjælden rejse. En rejse ind i en verden, hvor forældre banker, ydmyger og nogle gange ligefrem dræber deres egne børn. De gør det på grund af tilsyneladende helt banale årsager. For eksempel en datter, der er forelsket i en etnisk dansker. I morgen sætter dokumentarserien Historien bag historien fokus på æresvold i familier med anden etnisk baggrund. Og det foregår også bag den pæne facade. Altså, nu er mit hår rigtig skævt. I en frisørsalon nær København begynder en pige at ligne sig selv. Men du har med lyst hår. Er rart at være? Hun får påsyet nyt hår, efter at hendes familie tog det fra hende. Jeg håber, jeg gør det lige så godt. Af frygt for repressalier optræder hun anonymt under navnet Samira. Hvordan var det, du blev klippet det dengang? Dengang er en dag i marts sidste år. En dag, hvor Samira mister mere end bare sit hår, da hendes forældre kører hende hjem til onklen i et villakvarter på Københavns Vestegn. Familien har opdaget, at hun ses med sin etnisk danske kæreste, selvom de har forbudt det. I flere timer slår onklen Samira med et bælte, og hendes egen mor hjælper ham med næste straf. Når han så siger, at han klipper mit hår, der begynder jeg at græde og tænke, nej, det gør du ikke. Til sidst lægger han bæltet om Samiras hals og strammer til. På det tidspunkt tænkte jeg, at jeg kommer ikke levende ud herfra. Samira er vokset op i en tilsyneladende velintegreret familie, hvor begge forældre har vellønnede stillinger inden for det offentlige. Jeg er meget dansk, der er ikke noget med tørklæde, og vi skulle ikke bede. Det er bare et eksempel på, at æresrelaterede forbrydelser ikke kun foregår i socialt belastede familier. Det bekræfter politiet. De her ting også forekommer i familier, som umiddelbart virker velintegreret i det danske samfund. September 2005, kort forinden, har Samarkand giftede sig med en mand, som hendes familie ikke brød sig om. Faren fik fængsel på livstid, og de øvrige 8 drabstiltalte fik til sammen 4 års fængsel.